Hej sammen og velkommen til endnu en episode af min Barcelona K-Mode. Så ja, vi skal spille mod Eibar på udebanen. I så sidste episode var det en ret god episode, vi spillede mod Juventus, Eibar og Levante. Vi har Eibar, Sevilla, og så har vi den. Okay, vi skal have en pres med mod Eibar. Las preguntas comenzarán enseguida. Gracias por su paciencia. Jeg synes, det er fysik på en lang bane. Vi har en god trup. Vi må ikke lade det slå her os. Muy bien. Ja, jeg kommer nok til at komme der. Jeg skal lige dobbelt tjekke igen, hvem det var nu. Vi har Eibar, så har vi en hel uge. Nej, vi har over en uge til at afslappe. Okay, ja. Jeg kan sagtens køre med mit stærkste hold herfra. Ved du hvad, jeg tror, jeg vil have køre med Pjanic i starten herfra. Og De Jong, der kommer ind her. Og oh boy, så er jeg minus 4 derfra, men det er fint. Dash, Gerrard, PK, Klammer, Langley og Jordi Alba. Ved du hvad, i stedet for PK, jeg tror jeg kører med Rudiger, bare for at se hvordan det er. Hvis du går alt for galt, så skifter jeg bare PK ind igen. Joel, Correa, Reba, Oliveira, Valencia, Rodriguez, Expito, Alvarez, Inui, Kwikwe og Peterson. Okay, lad os se hvis vi godt kan slå det her Eibar-hold. Okay, så det er Eibar mod Barcelona fra. Messi, Dembélé. Dembélé, åh, for et mål af Ousmane Dembélé. Åh, boy, sikke et mål for Dembélé, man. Jesus Christ. Prøv at se, at Dembélé sætter en mand af. Boom, så lige et par træk af. Prøv at se der. Finessen bare i hjørnet. Ingen chance for Joel. Og så har vi det første mål derfra. Hans andet lige mål denne sæson. Pjanic. Holland. Oh my god. Godt lavet derfra. Og det var hans 8. lille mål i den sæson. Let's go, det er et godt mål der fra Erling Haaland. Dembélé! For et mål fra Ousmane Dembélé. Sikke en aflevering fra Leo Messi. Og så er vi 3-0 målet derfra. Wow, prøv at se der, Messi vælger lige godt at kigge derfra. Det var mest god til Holland, men jeg så bare den blad. Vil du lade mig lige prøve at chippe den der? Og der var en tredje lig mål der sæson. Og 3-0. Ikke en dårlig første leg. Får en 3-0. Og Kikwe, vi må se, test. Messi, oh my god, Messi. Messi, der er ikke andet at sige end Messi. Jesus Christ, Messi. Prøv at se der, Messi trækker ind, og jeg tænker, vil du have, lad mig prøve et skud herudfra. Fordi bræs mig ikke, og jeg tænker, vil du have, lad mig lige prøve at få et skud. Oh boy, det der finesse skud fra Messi, Jesus Christ. Oh, ingen chance for Joel, og der ved hans 8. La Liga mål den sæson.
Vi skal se Holland, og så har vi målet 5-0. Prøv at se der, Messi vil jeg lige gøre det. Kig der på Holland, se Vasco makker. Og ingen chance for Joel, og der vil hans 9. La Liga mål. Og det er 5-0. Oh boy. Så kommer vi der til Eibar, ind over Valencia. Kevin Rodriguez. Godt takler Rudiger. Fint presset. Der er ikke noget! Jeg takler ikke! Ej, come on. Jeg gør ikke noget. Jeg takler ikke engang. Det er værst ved det. Jeg trykker ikke engang cirkel eller noget. Jeg holder bare R2 i den. Nej, husk L2 i den og bare presser ham. Oh boy, det er ikke sjovt, synes jeg ikke den. Dammit. Okay, jeg har bare skudt reduceringsmål. Og det er Petersen, der scorer. Messi! Lige ved at få sit hat-trick. Messi. Rikke Pui overtager til Fati. Jeg tager en 5-1 sejr. Ja, jeg blev nødt til at tage en 5-1 sejr. Oh boy. Og Real Madrid vandt, og Real Sociedad vandt over Sevilla. Interessant. Okay. Tengo varias preguntas que hacerle, pero antes me gustaría darle las gracias. Holland blev helt stor held i dag med to scoringer. En imponerende præstation af Holland. Hvad mere kan jeg sige? Den knægt er sindssyg. Er han tilfælde af mine spillere? Er det sidste? Gracias. There we go. Okay, Griezmann. Boy, jeg kan ikke lide det der. Okay, så får vi reddet gældsforholdene. Jeg forventer fremragende præstationer, det gør jeg for. Men forvalg, du har også præsteret godt, Griezmann. Okay, det er et godt billede. Holland skyder mod Joel. Okay, og Holland blev månedens spiller, okay. Okay. Suarez er topscorer lige nu, okay. Holland og Messi følger med, og Vasquez er topscorer for Real Madrid. Og så efter det Toni Kroos. Og så har vi Benzema med 2 mål, wow. Så det er Vasquez. Interessant. Hvem er top assist? Det er Messi. Wow, Messi har fået en mere assist, man. Jesus. Messi med 8 til Suarez 3. Saul er på 3. Fekir på 3. Dembélé er på 3. Haaland på 3. Og Desta på 3. Griezmann er på 2. Okay, og Vasquez er på 2 også. Okay. Vasquez er primært Real Madrid's bedste spiller lige nu. Og hvor ligger Real Madrid henne? De ligger på 4. Okay, interessant. Hvor jeg havde virkelig noget det der, men sådan er det. Og så er det på tide, vi spiller mod Sevilla. Tilbud på det tyrkiske landshold? Nej tak. For at være ærlig, jeg vil overveje det, fordi jeg overvejer virkelig, selvom det er mod Sevilla, grisen, synes jeg, at han fortjener os for lidt spiltid. What? Okay, jeg bliver lige sige tabellen lige hurtigt endda. Vi ligger på første, Atletico Madrid på anden, Valencia på tredje, Real Madrid 4, Huesca på femte! Wow! Hvem var det ikke, der holdt jer med tidligere og smadrede dem?
Real Betis siger det. Jeg bliver til at tjekke det der. Real Betis siger det, Sociedad 7. Atletico Bilbao 8. Granada 9. Levante 10. Villarreal 11. Okay. Getafe 12. Okay. Cadiz 13. Wow, okay. Osasuna 14. Valladolid 15. Sevilla 16. Celta Vigo 17. Alves 18. Eibar 19. Og Elche 20. Okay. Bliver nødt til lige hurtigt at tjekke. Det er Huesca. Jeg er temmelig sikker på, at vi har domineret Huesca. Nej, det var mod Elche. Alves, Levante. Nej, vi har ikke spillet mod Huesca, så det var mod Elche, vi dominerede. Hvornår skal vi spille mod Elche egentlig? Nu vil jeg tænke over det. Det er Cadiz. Hvornår er det egentlig, vi skal spille mod Elche? Undskyld, Huesca er det. Der står faktisk et stort navn med Huesca på. Skal vi ikke møde dem før december? Ja. Jeg skal ikke møde andet end Huesca. Wow, okay. Vi ser vi er på 16. pladsen. Wow. Jeg bliver nødt til at se her, om Sevilla, hvad der gennem Sevillas hold, fordi at, hvordan kan de være nede på 16. pladsen? Det må jeg ønske det her. Men Sevilla på 16. Hvad har det gjort så lige deres første hold? De har virkelig, de har stadig deres første målmand. De har også Bonucci som deres anden målmand. De har stadig deres to gode målmand. De har Cunha, de har en god deres gode venstreback. De har Diego Carlos, som er en af gode centerback. De har Emerson, som er en af deres venstreback. Ikke rigtigt. De har Gnagnon, som er en god backup. De har Sergio Gomez. De har Navas. De har Kunde. De har også fået Karim Rekic. Eller deres midtbane. De har fået Castillo. Okay. De har Gomez. Kudeji. Juan Jordan har de. Alex Vidal. Rakitic har de. Vajko. Oscar. De har Yusuf El-Nesyri. Munir. Ocampos. Suso. Luke Dion. De har primært hele deres første hold. Så hvordan kan det være, at de ligger på 16. pladsen? Vi har ikke spillet mod Sevilla, vi har spillet om nu. Wow. Vil du have lavet pressemødet, og så bagefter lave om på holdopstilling, se hvordan det er. Muchas gracias a todo el mundo. Las preguntas comenzarán pronto. Vi spiller fremragende, det gør vi her for tiden. Mindre fokusering på modstanderen for værdigt. Vi må ikke lade det distrahere os. Jeg har så mange Sevilla kommer til at være en af de der hold, for jeg kan huske. Jeg ved ikke om I kunne huske det, men i FIFA 20, jeg laver ikke engang sjov, det er måske min tid til at få hævn her. I FIFA 20, hvis I så en eller anden episode, det var i november måned, december måned. Jeg laver ikke engang sjov. Den mand her fik mig til at gå helt bananas. Fordi hver eneste gang jeg skød på mål, og det var det, hvor jeg havde Neymar og Suarez, lige meget hvad jeg gjorde, den mand blev til prime Peter Schmeichel. Han tog alt. Og jeg endte med at tabe den kamp, tror jeg. Fordi jeg blev ved med at bare skyde og skyde og skyde og skyde. Det var bokstaveligt talt alle mænd tilbage fra Sevilla. Og det er jeg lidt bange for nu. Tænk, åh nej, kommer det til at ske igen det her? Oh my god, vi har ikke engang nogen på det. Hvem er der så subscorer? Oh my god, de er ikke en eneste spiller. Lad os se, vi har de sådan top assist. Okay, undskyld jer, jeg ved godt, at det ser ud til at trække tid, det gør jeg ikke. Jeg er meget nysgerrig. Hvem er Sevillas topscorer lige nu? Okay, lad os se. Oh boy. Og Campos de Jong er okay, kun der lavede et mål. Så de har lavet 7 mål tilsammen i 7 kampe. Hvor mange? Så bruger de ikke deres angriber så? Wow, han har bare ikke haft en særlig god sæson. Okay, jeg kommer straks tilbage til at lave på holdopstillingen. Så er jeg tilbage, og her har vi holdopstillingen til stikken. Dest, og jeg tror, jeg vil starte med... det må jeg undskylde, jeg kommer til at trække noget før videoen, og det er ikke så godt. Lad os se her, vi kører med de young. Ja, lad os køre med det. Jeg tror, jeg vil give Busquets noget spiltid. Og så vil jeg køre... Nej, jeg kører med Pjanic først. Og Griezmann får lov til at få den her start her. Og den bliver for lov til at beholde den startplads.
Okay. Lad os se, vi godt slå deres virhold. Okay, lad os begynde her. Vil bare slå mod Sevilla. Den bedre over til Griezmann. Det er Griezmann her. Griezmann scorer! Oh my god, sådan der Anton Griezmann. Oh boy, det er et godt mål. Åh, oh, det er et godt mål det der. Oh my god, det er godt lavet. Jeg er glad for at jeg ikke blev ligesom sang, men godt lavet Anton Griezmann. Og Diego Carlos kan ikke indhente ham, og så skyder han den bare i krogen. Og der har vi en sandhed, der ligger mål. Nej, oh my god. Selvfølgelig scorer Gomez der til 1-1. Oh boy, det her er godt. Det er skidt forsvaret mig, det der. Messi. Over til Alba. Hvordan er det deres? Åh, oh, dommer, ved du hvad? Du kan sagt huske med, at du er en Madrid-fan, er du ikke? Hvordan er det deres? Wow, oh boy. Okay. Griezmann, Messi. Pedri. Oh boy. Ah, lige til den første leg er de scoret, men sådan er det. PK, oh boy. Det er enten svært at score nu, eller så er det uafgjort. Den er uafgjort. Hvad sker der for Sevilla lige pludselig? Men vi havde også chancer. Åh, jeg er lidt irriteret, men igen, det er Sevilla. Atletico Madrid mod Valencia. Jeg skal håbe, at Atletico Madrid taber eller uafgjort. Det er præcis, jeg ikke vil have. Tengo varias preguntas que hacerle, pero antes me gustaría darle las gracias por su tiempo. Vi skal i arbejdstøjet. Gracias. Okay. Wow, okay. Pjernet ud med 3 måneders skade, okay. Og Griezmann. Griezmann spillede en rigtig god kamp. I hvert fald, han spillede en okay kamp. Og så er det betydet, at det var sidste kamp, hvor der mod det portugiske hold spilte for Solano. Jeg skal være ærlig over for det. Jeg kommer ikke rigtig, det er frygteligt mod det. Jeg kommer ikke rigtig til at få brug for Solano. Og så er det på tide, vi spiller mod det her hold. Muchas gracias por esperar. Enseguida pasaremos a las preguntas. Jeg er ikke kvalitet i truppen. Okay, jeg skulle måske ikke have sagt, at vi går begge veje. Jeg ville have sagt, hvis vi havde slået Sevilla. Men på grund af, at vi fik uafgjort til dem, det er igen deres Sevilla, men... Okay. Lad os se her. Ja, jeg tror, jeg kommer til at køre min B-hold her. Men i stedet for den Dembélé kører jeg med Ansu Fati, jeg synes, han også har fortjent en spiltid. Jeg vil gerne bruge Conrad de la Fuente også lidt, men problemet bare, at jeg har så mange spillere nu. Og ja, så skal vi have Pjernes helt ud af holdet. Ved du hvad, vi kan godt bruge Xavi Simons for den her kamp. Så kan du godt få din debut. Og ja, jeg tror jeg kører med det her hold her for nu. Fordi Griezmann har været okay. Okay, lad os håbe vi godt kan slå det her hold. Peters begynde.
Men vores sidste kom på den her episode, Trinkau her. Fati, there we go. 1-0 til FC Barcelona. Jeg valgte at tænke, skal jeg tage den hele vejen, eller skal jeg spille den ind over? Men jeg tænkte, jeg tager den hele vejen med Ansu Fati. Og tænkte, hvorfor ikke? Og lige præcis derfor, jeg valgte at sige, hvorfor ikke. Det kan være, at den lige har spillet, men Jesus Christ, han føles som ikke en. Pludselig der sætter lige den spiller af. Sprinter for alle, ting, fordi jeg skyder fra lige mod hjørnet. Og faktisk scorer hans første Champions League mål, hvis jeg ikke tager meget fejl. Nej, det er en sand. Det er rigtigt, han scorer mod Juventus. Faktisk godt se Griezmann. Og Griezmann, der er vi 2-0. Så kan Griezmann også score sit første Champions League mål. Ja, jeg jubler sammen. Nej, jeg er faktisk desværre, jeg vil lige juble med mig selv. Godt mål derfra. Jesus, det er det, vi har brug for der. Men det er præcis det, vi har brug for der med Antoine Griezmann. Og der har vi hans... Nej, det er hans tredje UCL. What? Vender det ikke rundt i to? Trinkau. Ilex Moriba. Ja, yeah! Så har vi 3-0 målet. Det er som om, at jeg bruger Ilex Moriba en score for mig. Han lover det præcis, at jeg vil have et godt scoret Ilex Moriba. Jeg skifter ikke nogen ind. Alle dem, jeg har på bænken, er for det meste førsteholdsspillere. Og jeg vil kun bruge dem i nødsituationer. På den her rigtig point, vil du ikke godt give dig lidt spiltid. Men godt mål for dig, Ilex Moriba, med dit andet Champions League mål den sæson. Åh, det er en skam, det går angrebet, men det er lige meget. Vi har vundet den kamp 3-0. Endnu en dominans, og rækker os tilbage fra vores uge og gør det. Resultat mod Sevilla. Og vi ender med at... Åh, oh boy. Griezmann spiller en brilliant kamp, den der. Og Chelsea tabte, og Dortmund fik uafgjort. What? Oh boy, det kan være... Nu vil jeg tjekke rent faktisk... Gracias por su atención y por tomarse su se, det er siden ingen problem med det. Det, vi kan gøre det endnu bedre med det. Vi er stærkere med ham. Ja, placeret. Ingen kan slå os lige nu. For at vi havde ret mange chancer. Jeg må indrømme, den målmand for det hold, det er, hvis han er deres man of the match. Og Atletico Madrid vandt deres kamp, så det betyder det mellem os mod Villarreal. Men det bliver ikke før næste episode. Så ja, vi er reelt stedet på 9. pladsen. Hvor ligger Sevilla nu? Nu er jeg også fra den nye skag. Rundt har fået den ene uge gjort point. De ligger på en. Ligger stadig på 16. Wow. Så hvis de vinder den her, det er så rent hypotetisk, og vi, de vinder, og resten af holdet taber, så kan de komme helt op på 10. Okay, fair nok. Så er også det starter, men ja, sådan er det. Og for, ja, jeg skal lige vende med, hvad det er. Men ja, jeg håber, det må jeg ønske med dig. Men ja, jeg håber, at I nede den her video, I ændrer lige tilbage til den originale. Ja, jeg ændrer lidt på holdopstilling til næste episode, men ja, jeg håber, at I nede den her video, hvis I lige vil like, subscribe til kanalen, og husk at trykke på den notifikationsklokke, og jeg fortsætter en ting.